Så kan du måske komme. Det kan altså ikke lade sig gøre. Ej, det har jeg fundet ud af det hver gang du filmer os derhjemme. Så må du tage lyden fra. Ej, der er en kat, der stiger på mig. Så det ved jeg ikke, hvordan man gør. Vi filmer lige en kat. Ej. Jeg kan ikke huske, hvordan man zoomer på den her telefon. Fuck, det er hårdt. Hvordan gør man det lige? Kom så, Marie. Kom så, Marie. Nu følger næste. Ja, jeg har fået spark lige i hovedet. Hey, for kamera. Den går på lur, og jeg kan ikke lide den. Nej. Ej. Det er kat. Den her lidt så. Ja, så filmer du. Så har du. Det er solvalg på jorden. Her, der kommer en bil. Ej, jeg kan bare ikke se. Ej, det er rigtigt. Hallo. Hallo. Jeg skal lige skal jeg katte det bare? Fuck, man, det klør altså lidt. Det klør der. Au. Ej, Marie, det går virkelig op. Så hold den i armene. Hold den i armene. Mit hoved er så glad af en jern. Nej, det er mit. Sådan der. Ej, overhovedet ikke. Hold lige ud siderne. Hallo, kan det ikke så ikke komme ind, der er store? Nej, det er mit. Ja, men du kan lige. Det er jo solvandene. Jamen, dem tager vi lommerne. Nej, den var lige. Ej, Marie, jeg magter ikke det her overhovedet. Det gider jeg altså ikke. Det gider jeg altså ikke. Det vil være skolelæg. Ej, det kan vi godt lige, Pelle. Jeg kan godt hold nu op. Tror du ikke, det er lidt irriterende at gå og filme dig, eller hvad? Jeg kan ikke komme til at bære den for langt, for jeg glemmer at sige til dig. Nej, hvordan stopper man? Så.